Det bliver bedre og bedre. Det andet, det her udgangspunkt, det var jo, da det begyndte at tørre op. Det der tørrer ikke op. Nej. Jeg tror, vi skal være meget bedre. Meget bedre. Hvad skal vi så bibeholde 25 bagfra, og så gå 28 foran? Det var 36 foran og 35 bag. Thank you.
det var alt for lavt. Man kan også se min tid, ikke? Det bedste 1.30.7. Men dækken er ikke for langt. Så dækken ligger, som de skal. Det er spørgsmålet, hvordan den er blevet for blød. Jeg bliver ikke for blød, fordi det er jo greb, jeg mangler. Det var et startproblem, det var bedre og bedre. Det var et startproblem, det var. Jeg tænker,